Hallo så derude, og velkommen til endnu en episode af Vi Tegner. I dag så skal vi arbejde lidt med forskellige ansigtsudtryk. For eksempel, hvordan ser det ud, når man griner? Eller når man er ked af det? Eller når man græder? Det skal vi kigge lidt på i dag. God fornøjelse. Jeg starter lige med at lave en oval. Vi skal lave forskellige ansigtsudtryk, både et glad ansigt og et bredt ansigt, og vi skal lave en, der græder, og så må vi ellers se, hvad det ellers skal blive til. Jeg laver en oval i dag. Placerer hjælpestregerne. Vi ved, at øjnene skal være i midten. Jeg laver øjenbrynene helt herop, fordi nu skal jeg lave et meget glad ansigt. En glad mund, og så er det jo sådan, når man smiler, så trækker man kindmusklerne op her. Ansigtet er jo fyldt med muskler, som man bruger, når man både smiler eller er ked af det, bruger man forskellige muskler i ansigtet. Og de mest markerede muskler, det er kindmusklerne her. Så her har vi en, der er super glad. Nu skal vi så lave en, der er super vred. Jeg laver lige min velkendte oval. Øjnene, de skal stadigvæk sidde her i midten. Men nu er ansigtet trukket lidt mere sammen, hvor at det er meget åbent, når man er glad. Så presser man ligesom ansigtet lidt sammen, når man er vred. Så jeg laver sådan nogle skrå streger hen over øjnene. Laver lidt rynker i panden. Næsen, den kan også være trukket lidt mere op. Og så skal han have en meget, meget sur mund, ham her. Kindmusklerne, de sidder ikke heroppe længere. De er trukket lidt længere ned. Så det passer med den sure mund. Og så har vi en, der er lidt vred. Øjnene, de er også presset lidt sammen, kan jeg se. Sådan. Vi kan lige lave sådan en sort sky hen over hovedet her. Så man kan se, det er en, der er vred. Hvad nu, hvis man vil lave en, som er forbavset? Eller overrasket? Igen er ansigtet åbnet op. Øjenbrynene, de sidder næsten helt heroppe i panden. Øjnene er hvidt opspilet. Og så laver jeg sådan en mund her. Og så har vi en, der er meget overrasket over et eller andet. Jeg vil lave nogle tænder og en tunge herinde. Sådan. Vi laver lige en mere. Vi laver en, som er meget ked af det. Og denne gang, så lukker jeg øjnene. Og laver sådan nogle lukkede øjne. Og øjenbrynene, de går også lidt skråt den modsatte vej i forhold til, når han eller hun er vred. Og vi kan faktisk bruge den samme mund, som da vi lavede den forbavsede mund, ikke? Sådan.
så kan vi lave sådan nogle tårer her ved siden af hovedet, så man kan se, rigtigt kan se, at han eller hun er ked af det. Vi laver lige et par stykker mere. Igen ovalen. Nu laver vi en, som griner rigtig højt. En, der har lige hørt en rigtig, rigtig sjov vittighed. Og igen, så bruger jeg de lukkede øjne. Det har man tit, når man står og griner. Denne gang, så går de lidt skråt den modsatte vej i forhold til, da vi lavede ham, der var ked af det. Sådan. Og munden er åben, meget åben. Og kinderne er trukket helt herop. Og ham her, han griner så meget, at han er lige ved at græde også. Så morsomt er det. Vi laver en mere. Vi kan lave en, der er træt. Igen placerer vi øjnene, men denne gang så laver vi sådan nogle øjne, sådan, hvor øjenlågene går lidt nedover. Sådan, så han ser rigtig søvnig ud. Han er træt. Han kan også få lidt rande under øjnene. Han har været sent oppe. Og så har man en, der ser lidt træt. Det var så lidt om, hvordan man laver ansigtsudtryk. Der er selvfølgelig mange andre ansigtsudtryk, man kan lave, men det kan I jo eksperimentere lidt med selv derhjemme. Men indtil næste gang, kan I have det godt. Hej.